Jeg hedder Mikkel Antonissen, og jeg er stifter og leder af Oceans of Hope, som nu går ind i højskolesamarbejde med Ranum Højskole. Ranum Højskole er for dig, som ønsker at rejse ud i verden med et stærkt team, hvor du lærer dig selv bedre at kende, og hvor du bliver en del af et stærkt fællesskab. Læs mere om, hvad vi laver på Ranums hjemmeside og på Oceans of Hope hjemmeside.